Jeg har for godt et halvt år siden fået den meget kedelige diagnose. Prostatakræft, som fuldstændig har slået benene under jo ikke bare mig, men hele min familie. Få at vide, at det her det nok var uhelbredeligt, fordi det sandsynligvis ikke i mit tilfælde var lokalt til min prostata, men nok var spredt. Altså, jeg var ved at besvime, jeg måtte op og ligge på briksen, og det hele det var bare ved at vælte for mig, da overlægen fortalte mig de her rigtig dårlige nyheder. Vi troede, jamen så er der kun et par år igen. Og hvad skal vi så ikke nå på de par år, med to små børn på, de var 3 og 5 år på det tidspunkt. Hvordan kommer det til at gå dem og min kone i fremtiden, så man bliver sådan, det er sikkert som at køre ind i en mur med 100 km i timen, uden sikkerhedssele. Man bliver fuldstændig bombet. På scanningerne kunne de se, at der var faktisk også spredning til min sædleder og sædblære. Og det gjorde, at da de scannede mig og var i gang med scanningerne, der sagde overlægen til mig, jeg behøver næsten ikke at gøre mere. Jeg kan se, at det her det ser ikke særlig godt ud. Det var rigtig slemt. Biopsierne viste så, at jeg havde kræft i de her 10 prøver. Og det gjorde så, at de sagde, at det var en aggressiv prostatakræft. Jeg fik også at vide, at det var ikke noget, jeg lige havde fået. At jeg faktisk måske igennem de sidste måske 5-6 år havde gået med prostatakræft uden at vide det. Jeg mærkede en lille smule smerte en gang imellem, når jeg havde for eksempel udløsning. Og pludselig en dag, så opdager jeg min kæreste faktisk, at der var blod i mit sæd. Og hun bad mig om at gå til læge. Jeg blev ved med at slutte hen, at det var jeg fejlede ikke noget. Jeg var overbevist om, at jeg ikke var syg. Men jeg kom i sådan et forløb, indlagt på Holstebro sygehus. Gennemgik operationen, som man nu plejer. Vågner så op om morgenen, og der er min så daværende kæreste også på besøg på sygehuset. Overlægen kommer ned, og så starter han med at sige, vi graver dybt. Så hvad mener du? Ja, vi var nødt til at grave dybt. Vi har taget nogle lymfekirtler, og vi har også beskadiget dine nervebaner i ryggen. Så sagde jeg, hvad betyder det så? Ja, det betyder, at du nok er impotent fra nu af, og vil få nogle problemer med din urin, med din kontinens også. Men det var værre, end han havde troet. Det er således, at jeg har en historik med en far, der har haft prostatakræft, og en onkel, der desværre er død af det, og en bedstefar, der også har haft det. Så jeg vidste godt, at jeg skulle tjekke tallet, og det får jeg så foretaget i 2015. Det sker så det, at der tallet kommer retur til lægen, og jeg får beskeden. Der får jeg så at vide, at min PSA-tal er for højt, og det gav så anledning til, at jeg skulle udredes for prostatakræft. Jeg røg hurtigt ned i kulkælderen, vil jeg nok indrømme, og vidste udmærket godt, hvad sygdommen den indebar, og de rædsler, som den kunne i med sig, og det var helt klart en trist periode, som var hård at komme igennem, faktisk. Jeg havde gennem længere tid gået og haft nogle symptomer, som jeg ikke tog specielt alvorligt. Det var noget med chatpisse, det var noget med at stå op midt om natten, jeg ved ikke mange gange, det var noget med pludselig, mens man kørte bil eller fløj med en flyvemaskine eller noget, pludselig skulle på toilettet, og det var nu.
det burde jeg jo nok tidligere gået til lægen med, men det var altså faktisk først, da jeg på et tidspunkt slog de symptomer og andre symptomer op i Kræftens Bekæmpelses hjemmeside, at jeg kunne se, at jeg havde samtlige symptomer på prostatacancer. Da jeg egentlig fik diagnosen, så tror jeg sådan set, at det, jeg husker tydeligst, det var i virkeligheden lægens nervøsitet over at skulle overbringe mig den her ubehagelige meddelelse om, at jeg har cancer. Og jeg kan huske, at turen hjem i bil var med et hoved, der var fyldt med spørgsmålstegn om, hvad det her nu ville betyde for mig. Da jeg var i kemo, ikke, så sidder man med folk. Den næst yngste var 69, og jeg sad der som 52 år, ikke, også, og fik kemo. De andre var jo i midten, slutningen af 70'erne. Så man tænker, hvad i alverden, hvad er der sket? Hvordan kunne det her ske? Jeg kan mærke, at det her har jo forandret mit liv så meget, at det har jo kostet mig i hvert fald en partner. Det har kostet mig mit job. Det har kostet mig på familiefronten. Jeg har flyttet landsdel. Er det okay? Ja, det er det. Vores børn, de tænker også på det, de spørger tit ind til det. Den mindste ikke så meget, men alligevel, så når man lige ligger og skal putte hende, og man lige prøver at ligge op i sengen sammen med hende og fortælle en historie, så kan hun godt nogle gange spørge, far, skal du dø? Og når der kommer sådan en fra sit 4-årige barn, så skal man kæmpe for, at man ikke begynder at sidde og ligge og græde ind i sengen. Det er fuldstændig ubærligt, det må jeg sige. Og igen, jeg kan mærke min stemme, når jeg taler om det her. At det er meget påvirket af. Det er jeg virkelig. Selv her et halvt år efter. Der har været meget lidt information til en ung mand på 47 år, der står med kræft inde på livet og skal opereres. Og når man så er kommet igennem den anden side efter operationen, egentlig står der og skal videre i forløbet. Og det har på mange områder bare været lidt den dur. Jamen, her er nogle brosyrer, her er nogle pjæser, og så have et godt liv. Det var sig selv, der skulle finde ud af, hvordan kommer jeg videre? Hvad gør jeg nu? Da jeg fik konstateret det her, så det første, man gør, det er, at man støder på Proba. Og det er jo sådan set fint, og det er en fin forening. Det er slet ikke det. Problemet er bare, at de fleste medlemmer er 70-80 år. Og jeg kunne slet ikke se mig selv i den forening, fordi at de er et helt andet sted i livet, end jeg er. Og så lå jeg og googlede på alverdens hjemmesider for at prøve at få indblik i, hvad er det for en sygdom, jeg har fået. Og søge efter håb og statistikker for, er der ikke en behandling i USA? Er der ikke noget i Tyskland? Er der ikke noget, hvad er det for nogle studier, der er i gang? Jeg mistede følger kontrollen over meget, det jeg selv kunne med mit liv. Fysisk kunne jeg jo træne. Jeg kunne gøre forskellige ting, men lige nu var der noget, jeg ikke kunne styre selv. Og det havde jeg egentlig behov for at gøre. Og så havde jeg også behov for at følge lidt i med, hvad er det egentlig, der er behandlinger, og hvad kan de gøre for mig, og hvad vil de gøre ved mig? Både negativt og positivt. Selvfølgelig kunne du snakke med din læge om nogle ting, men det er jo ikke det, jeg søgte. Du kunne også godt snakke med din hustru, men det var heller ikke det, jeg søgte. Altså, jeg søgte nogle ligesindede, nogle mænd, der var kommet igennem det samme, som jeg var. På daværende tidspunkt, der gik jeg så lidt igennem kræftbekæmpelse dengang. Jeg fandt det forum, de havde, og prøvede at skrive derinde. Og der skete så det, at vi fik tanker om, at nu skulle der ske noget. Vi skulle prøve lidt videre end det. Og derfor oprettede vi den her Facebook-gruppe, som hedder De Unge Prostatadrenge. I håb om at finde de unge mennesker derude, som stod i den samme situation, var ung og var i arbejde og havde et helt liv foran dig. Jeg har været rigtig, rigtig glad for, og er stadigvæk rigtig glad for, at,
at jeg fandt ud af, at den her gruppe eksisterede. Det har givet mig rigtig meget at få en masse indspark, som jeg jo også selv kan gå videre med, enten til min læge og stille de spørgsmål til min behandlingsforløb, eller på anden måde sætte gang i, hvad der virker for dem med, hvad ved jeg, impotensdelen, hvordan klarer I den, hvad med jeres hedeture, gør I noget, hvad har jeres erfaringer været med det? Så det er virkelig en gruppe, jeg er inde og tjekke på den dagligt, det må jeg sige. De møder, vi har haft indtil videre, de har som regel startet med en aktivitet. Ofte det kunne være bowling eller køre race. Det er sådan, har været en lørdag som regel, og så har vi haft en frokost. Så det plejer det faktisk være på en måde, at vi kører sådan runden rundt, som vi kalder det, hvor vi lige sådan kort fortæller om det forløb, man har været igennem. Man fortæller lige, hvem man er, hvor man kommer fra og så videre. Og så har vi haft nogle emner igennem dagen, seksologer og andre, der har kommet og fortalt om nogle ting. Det er i bund og grund hyggelige møder, hvor vi kan sidde og snakke frit. Og hvis man bliver lidt ked af det, når vi sidder og snakker sammen, og hvis man kommer til at græde lidt, så ved alle sammen, hvad det handler om, og vi har alle sammen været i samme situation. Så der er fuld forståelse for, hvordan og hvorledes vi reagerer på forskellige ting. Men af omveje fandt jeg gruppen, og det er helt fantastisk at møde andre unge mænd, som er i samme situation som en selv. Det vi taler om, det er selvfølgelig noget, der bliver under de fire væge, som vi sidder i. Det er et lukket forum. Det er gruppen, for den sags skyld også. Heldigvis kan udefrakommende ikke komme ind på Facebook-gruppen og læse, hvad der står. Folk, der ikke selv fejler det, vi fejler, kan ikke helt sætte sig ind i det. De tror, de kan det, og det er alt respekt for det. De kommer med mange gode råd, og man kan også grave ud af deres skuldre osv., men den der, de sådan eneste tanker og følelser, der er det altså et helt specielt sådan broderskab, man har, når man har et venskab med nogen, som fejler det samme. I dag der skal jeg lave en PSMA-PET-scan, fordi mit tal er begyndt at stige. Og det har jeg presset lidt på for at få, og det er blevet lovet, og det er det så ja til. Og det er selvfølgelig glad for, men jeg er også lidt nervøs, fordi at den viser vores status, hvor sidder det henne. Jeg har fået lavet sådan en før for 2,5 år siden, og der først sagde de til mig, at det ville sidde som et juletræ. Jeg ville lyse op som et juletræ, men det gjorde jeg ikke. Det sad i operationsområdet, og jeg fik fjernet min prostata. Det er mig. Jamen, så skal jeg jo lige lægge et drop i armen på dig. Der giver vi dig jo sporestoffet i hånden i dag. Kommer et stik her. Altså det, jeg håber på, men det bliver nok en kamp, det er, at der forhåbentlig er under 5 steder, hvor det sidder. Og så er det muligt, at vi skal komme ind under det her oligometastase-status. Og så håber jeg, at hvis det ikke er steder, fordi jeg er strålebehandlet 2 steder før, at det ikke er samme steder, det sidder. Og hvis det ikke er samme steder, så håber jeg på at få strålebehandlet den 2-3 stykker, eller meget der nu kan være, eller en lesion, der er. Og så på den måde sænke min udvikling af min kræft i op til 2 år. Fordi det er der nogle studier, der viser, at det vil den kunne gøre. Siger du, hvis du møder dig spændende eller hører ondt? Er du klar? Jeg er klar. Det er godt, så går vi ud og starter. Det mest, kan man sige, anstrengende, det er at ligge med armene over hovedet så lang tid. Det var det 24 eller 26 minutter, jeg lå. Men ellers er det stille og roligt, og den der fornemmelse af, at man bliver varm i kroppen af kontrastvæsken, er heller ikke ubehagelig. Man bliver lidt varm, og så er det det. Så er vi jo færdige. Tager du armene ned?
Nu har jeg levet med sygdommen i 13 år, og det var ikke noget, jeg havde forestillet mig faktisk i sin tid, da jeg fik diagnosen, at det kunne lade sig gøre. Det har også betydet, at jeg har haft mange år til at vende mig til sygdommen og vende mig til de behandlingsmetoder, der nu er tilgængelige, og vende mig til de bivirkninger, der nu følger med den. Så det betyder, at det er blevet en eller anden form for magvat i hverdag, en normalitet for mig at leve med prostatacancer. Nej, så sker der så det, at jeg faktisk får et job som social- og sundhedsassistent på et stort plejecenter. Jeg fik ansvaret for en hel del mennesker i aftenvagt, og efter jeg havde været der i 9 måneder, så gik jeg lige pludselig ned med flaget. Altså, der skete et eller andet. Jeg kunne ikke rumme og have omsorg for andre mennesker. Jeg fik lige pludselig sådan, jeg kunne ikke tåle at se mennesker, der lå og var meget syge, ældre mennesker, der var døende, eller døde mennesker, eller folk, der havde diagnosen kræft. Så jeg meldte mig simpelthen syg. Men jeg tror, det der var sket, det var, at jeg havde fuldstændig glemt det psykiske i det her. Og først så der gik det op for mig, at jeg egentlig havde været voldsomt syg. Ja, bare du passer på. Jeg gider ikke høre noget, hvis du brækker benet eller noget. Jeg har faktisk ikke haft særlig meget sygefravær. Det er svært at få en efterskole til at køre, hvor forstanderen er væk hele tiden. Så jeg har passet mit arbejde et langt, langt stykke hen ad vejen. Måske også mere, end jeg burde. Og det vil sige, at det har måske heller ikke påvirket min arbejdsindsats særlig meget. Der er i hvert fald en del, der synes, at de har ikke kunne mærke det særlig meget på mig, hvad jeg egentlig har været igennem. Og mit arbejdsliv nu, synes jeg egentlig er ganske normalt. Det er, som det var før jeg blev ramt. Det har været 5 kan man sige, svære år også. Jeg er i live, og det er jeg glad for. Men jeg har hele tiden været i behandling og under forskellige nye behandling. Og det gør jo så, at de her 5 år har været præget af, at jeg har en uhelbredelig sygdom. Jeg synes, den største, kan man sige, forandring, det er jo, at du får en udløbsdato. Selvom jeg kan få en dato, så har jeg så fået at vide, at Michael, du er uhelbredelig syg. Og lægen, der oprindeligt diagnosticerede mig, var så rutineret, at han faktisk kunne tage et papir, og så kunne han vente på hovedet, og så kunne han tegne og sige, her, der er du nu, så vil der ske det her, så vil den medicin ikke virke, så sker der det her, så sker det her, og herop, der er du også ikke mere. Og det gjorde selvfølgelig et stort indtryk på mig, at jeg fik at vide, at jamen, du er uhelbredelig syg. Så den mentale ting er en kæmpe omvæltning. Fra at man egentlig kan føle, at man kan lægge planer og så sige, men, kunne det ikke være sket, at vi om 2-3 år gør det her? Eller en gang, når jeg bliver pensionist, så kunne man så gøre det her? Eller så er vi ud og rejser. Og der er også nogle ting, man bliver bange for, man ikke når. Det skal man lige vente sig til. Så havde jeg på det tidspunkt også lidt samlivsproblemer med min daværende kæreste, fordi det fyldte meget med min sygdom. Jeg snakkede meget om den med hende, og hun synes efterhånden, at jeg snakkede alt for meget om den her sygdom. Der sker det desværre, at jeg går hen og tror med at tage mit eget liv, faktisk. I hvert fald sker der det, at min kæreste hører mig sige det på den måde, hun bliver bange, og får mig faktisk hjulpet på psykiatrisk afdeling i Viborg. De første 2 måneder, der var det ikke sjovt at være medlem i den her familie. Fordi jeg var virkelig, jeg var nok en slags depressiv, tror jeg faktisk, når jeg tænker over det, i den periode, hvor man skal kapere med det her. Og i takt med at finde ud af, hvad det hele handler om, og forstå,
hvad der findes af behandling, og hvor er man egentlig selv i hele det spil, hvor andre henne og alt det her. Og begynde egentlig at mentalt at få det lidt bedre. Jeg har også begyndt at arbejde igen, og det er også noget, børnene kan mærke, at der begynder at komme ind en lidt mere normal hverdag. De kan jo se, at jeg skal jo have mine piller. Det skal jeg huske at have op om morgenen, når jeg stiller ud til klokken 6, og så skal der gå en time, inden jeg må spise. Og jeg må ikke spise 2 timer inden, og så skal jeg have nogle senere, og dem skal jeg huske at tage. Og de kan godt se, at der står nogle piller hist og pist. De kan også godt se lige pludselig, så begynder sved bare at løbe af mig. Og får hedetur, som en af de her bivirkninger, når man bliver kastrationsbehandlet, som jeg er blevet. Det er tæt på dem, at det er en hverdag, at det er der. Og heldigvis kan man ikke se noget på mig som sådan, ud over sådan lidt bivirkningsmæssige ting. Og mit humør er også blevet bedre. Jeg har selvfølgelig oplevet de bivirkninger ud over impotens og inkontinens, at jeg også har hedeture i forbindelse med hormonerne. Det sådan begynder at prikke lidt i huden, og jeg kan mærke, at der sådan kommer sådan en bølge af varme rullende ind over kroppen. Og så lige pludselig så kommer det ud gennem porerne, og så løber sveden af mig, og det gør det i alt fra et halvt minut til 3-4 minutter, og så er det overstået. Hver dag skal jeg være sikker på, at jeg har nok bleer. Jeg skal selv bestille dem, og det er rimelig uheldigt lige pludselig ikke at have nok. Jeg går hver dag med et mandebind, som skal skiftes hver anden time, og nogle gange oftere, hvis jeg drikker for meget. Om natten sover jeg med denne her blå pants. Jeg er så heldig, at det er kommunen, der har bevilget det, så det kan jeg bare bruge ad libitum nærmest. Ikke? På et tidspunkt prøver man jo alle mulige ting inden for det seksuelle. Den her pumpe har jeg prøvet, den virker ikke på mig. Jeg har prøvet noget, der hedder kavajekt. Jeg har prøvet de her, hvor man skal sprøjte sig selv i penis. Det er rimelig ubehageligt. Den anden skal man nærmest selv knække glasset af og her, få det suget op i en nål. Hvis ikke jeg selv havde en sosu-assistentuddannelse, så ville jeg tro, at de fleste mennesker ville synes, at det her var rimelig grænseoverskridende. Det sidste, jeg tror, jeg fik med fra sygehuset, det var, at de sagde, jamen prøv da det der muse her. Jeg har faktisk ikke prøvet det. Det gider ikke. Og efter den sidste indlæggelse skulle jeg faktisk også selv kunne katalysere mig selv, altså stikke kateter op i blæren, fordi jeg havde problemer med, at jeg lukkede på grund af ar. Igen, ufattelig grænseoverskridende ting at gøre ved sig selv, hvis ikke. Altså, og den her, de her ting, som jeg har i den her kasse her, kendte jeg ikke til for de her 6 år siden i 2014. Der havde jeg det værste, jeg kunne tage, det var en vitaminpille om morgenen. Ikke? Og nu er vi der, at man bliver mindet om, at man har en ny verden, et nyt liv, som griber om sig. Men jeg prøver at gemme kassen væk. Efterhånden så er det kun pillen og blærende. Og jeg håber på en dag, så er det kun blærende, jeg har tilbage. Og min drøm for fremtiden var, at jeg kunne smide de blære også. Men det, der er det største pres, synes jeg, det er faktisk hver gang, at man skal have taget en blodprøve, eller skal have en scanning, eller på anden måde undersøge sygdommens tilstand og udvikling. Den eneste gang er man jo bange for resultatet, det siger sig selv. Og det kan være svært i perioden imellem de prøver og scanninger at slappe af over for det, og bare at nyde livet, være sammen med sin familie. Det er nok den største udfordring. Er at nyde den tid, man får købt sig med sine ofte jo barske behandlinger. Jeg har taget blodprøve en gang om måneden i 13 år. Jeg skulle aldrig filme. Jeg har heller aldrig oplevet det.
neutrofilocytter og erythrocytter og monocytter. Vi har ikke PSA-tal endnu. Mange af de andre tal er der lige. PSA, der vælter lige nu. Nå, fandes. Skal man have det nyeste, de nyeste metoder, så er man stadigvæk nødt til at bevæge sig lidt uden for Danmark og opsøge, hvad der findes af mulighed i udlandet, og det er ikke nemt. Der står alle mulige, også kvaksalver, parat til at tømme ens pengepung på at levere alle mulige mærkværdige behandlingsmetoder. Og noget af det er fuldstændig spild af penge, men noget af det er altså også i en klasse, som virkelig gør, at man overlever en anden grad, end hvis man nøjes med den danske behandling. Der skete faktisk det, at jeg fandt en behandling i Tyskland, som jeg gik efter. Det var lidt en hård omgang selv at skulle stå med de ting, hvor man egentlig står med en kræftsygdom inde på livet, og så selv skal finde ud af at behandle dig selv. Jeg havde fordelen i, at jeg kunne lidt tysk, så jeg fik hurtigt sat noget i gang i Tyskland og kom ned og prøvet at blive behandlet i Tyskland. Det skete så det i mit tilfælde, at der var for meget forekomst af kræft i prostata, så de turde ikke behandle mig, tyskerne, på daværende tidspunkt, som var sommeren 2015. Og jeg var så desværre nødt til at tage tilbage til Danmark og få foretaget en operation. Min største, kan man sige, udfordring i dag, det er jo, at jeg ved, at jeg skal igennem flere behandlinger. Og det er uvidsheden omkring, hvad er det for nogle behandlinger, jeg egentlig skal have, og hvad kan jeg få? Og den, synes jeg, den kan man sige, uvidshed stresser mig. Det der med at finde sin vej i det her, i sit hverdagsliv, hele tiden hængende over sig. Jamen, hvad med om et halvt år ligger jeg i kemobehandling der? Eller er det først om... kører den her behandling bare, som den skal nu i 8 år? Nogle gange så tænker jeg lidt på prostatakræft som HIV, uden sammenligning i øvrigt, at man forhåbentlig på et eller andet tidspunkt finder den rigtige cocktail, som gør, at det er noget, vi dør med og ikke dør af. Men dertil er man ikke noget inden for forskningen endnu. Så jeg krydser fingre for, at jeg kan holde mig i live så længe, at det er noget, der sker. Det er jo sådan, når man er inde på livet, så er det desværre ikke noget, der er helt normalt. Altså selvom man siger nyheden om, at din tal er gode ved lægen, så ved man udmærket godt, om et halvt år efter skal du til den næste eksamen, og et halvt år efter skal du til den næste. Det er jo desværre det, at den frygt og den angst, man skal leve med resten af ens dage, at det er lidt ligesom at have en tiger i snor, man altid går rundt med. Og man ved faktisk aldrig nogensinde, hvornår den hopper på dig. Så den del er det jo den dårlige del i det spil at få kræft. Men jeg er naturligvis glad for, at tallene er så gode, som de er, og forbliver. Der skal til at gøres nogle ting, man ikke kan sige, det gør jeg, når jeg bliver gammel. For det er så nu, jeg skal gøre alle de her ting. Og det kan godt være, at man nogle gange så skal gamble lidt med nogle ting. Men jeg er begyndt at blive nødt til at handle og gøre nogle ting. Og den der situation, jeg var i, om det nu kunne betale sig at købe den der nye barbermaskine, fordi den, jeg havde, den kunne jo nok holde sig det sidste halve år. Den endte jeg altså med at købe, og den skal så slides op. Det kan jeg godt fortælle jer. Den skal også udskiftes med nummer 2 om 10 år, når den ikke kan mere. Det er min plan. Så det er min optimistiske tilgang, som skal drive det her værk. Så har jeg fået en lille båd, en lille motorbåd. Ikke en båd, man kan hytte, man kan overnatte i, men jeg kan tage lidt ud og sejle. Og det giver noget adspredelse. Det er hyggeligt at have en gammel båd at gå og nusse med. Så nu er jeg i en situation nu, hvor jeg passer på mig selv, træner det, jeg kan træne. Og det er sådan noget cykeltræning.
Og det tager en del af den træthed, jeg får, for jeg bliver altså træt om eftermiddagen, og jeg bliver lidt næst, og jeg kan have gode dage, og så har jeg dårlige dage, og de dårlige dage, der er bare næst og træt. Men det er nogle af de ting, som jeg skulle omstille mig til, og indstille mig på, at sådan her bliver livet altså fremover, at der bliver nogle behandlinger, du skal igennem. Og jeg er den type, jeg kan ikke bare mentalt sige, så er det det her, og så går jeg lige og venter. Der er det en del af mit liv nu, som jeg skal tage stilling til, og som jeg tror, det er vigtigt, at jeg følger med i. Fordi det kan jeg se, at det har jeg gjort de sidste 5 år. Det synes jeg har været godt for mig også at følge med i, selvom det mentalt er hårdt. Når jeg skal til den næste test, så det er den test, der er det 5. år efter min operation. Mine tal er stadigvæk gode, og derfra der vil jeg prøve at se, om jeg kan se lidt fremad, ligesom lys ude for enden af tunnelen. Nu er du erklæret rask. Du er ikke bare sygdomsfri, men du er rask. Det kunne være rart at have den tanke i hovedet, at nu kan man slappe lidt mere af, og jeg kan agere lidt derefter. Ved, at der er nok nogle år i mig endnu. Man må ikke give op. Man må ikke sætte sig tilbage og lade tilværelsen passere. Vi bliver nødt til at kæmpe alt det bedste, vi har lært, og prøve at bekæmpe den her sygdom. Og det kan godt være, at vi ikke kan blive fri for den. Det kan godt være, at vi ikke kan blive helbredt. Men den må ikke få overtaget. Vi bliver nødt til at have et positivt livssyn. Og det er jo det, jeg har sagt til mig selv. Det er, jamen Kim, det kan ikke nytte noget, det her. Du bliver nødt til at få det bedste ud af tilværelsen. Den tid, du har tilbage, den skal nydes, og den skal bruges på familie, på at være aktiv, på at give, og ikke bare give op. De år gør mig også glad at gå på arbejde, faktisk. Og jeg synes, det var dejligt at møde nogle andre kollegaer og få et socialt liv. Også som tilflyttet til en ny by, så var det en eller anden måde at lige pludselig få et nyt netværk. Jeg har også altid været glad for naturen. Naturen, gå tur i naturen, og gå tur med min kæreste, og gå tur med hunden, og nyde den dejlige udsigt, der specielt er her omkring Røstnes, Kalundborg og Asnes, det betyder rigtig meget for mig. Og det gør mig også glad at have en partner igen, som også er forstående og rummelig og kan lide en for det, man er, selvom man har de udfordringer, man har. At livet går ikke i stå på den måde.